Melvin? Hvad laver du? Nå, men det var bare noget arbejde. Her er vores næste offer. De er jo altså ikke offer, de er selv udenom det. Så før eller siden, så skal man stå til ansvar for ens handlinger. Ja, eller mangel på samme. Rolf. Kender du? Har du tænkt dig at slå til din mor, hva'? Nej. Smid nu i, Rolf. Ja, kom nu. Hvad siger du så til din mor, når du kommer hjem, hva'? Jeg snublede og faldt i vandet. Godt. Melvin? Hvad? Anden vej? Nej. Det er fint. Ja. Lad os bare komme. Okay. Har du bilen her? Ja, eller de er ude i jakkelommen. Ja. Bor han her? Ja, åbenbart. Efter dem. Fuck i røven af. Hej. Vi kommer fra en pen collection. Mit navn er Alina. Ja, hvad fanden ved I? Vi kommer fra en kasse, og vi har brug for at komme ind og snakke med dig. Hvis ikke du giver os lov, så er vi ret til at kontakte politiet. Okay. Vi er her, fordi du hverken har besvaret vores telefonopkald eller e-mails. Så vidt vi kan se, så har du ingen fast indkomst, og du har ikke betalt tilbage på dit boliglån. Så vi har ret til at begære din båd på tvangsauktion. Du bedes forlade båden inden kl. 18 i aften. Og så skal vi også lige have dig til at skrive under. Jeg skal ikke nogen steder. Har jeg ikke set dig et eller andet sted før? Satan. Melvin, din lille svans. Er det dig? Hvad fanden? Melvin, den lille sladderhang. Hvad fanden laver du her? Hvorfor har du ikke fortalt, du kender ham? Jeg vidste ikke, at det var ham. Du har jo skiftet efternavn.
Det blev jeg sgu da nødt til, mand. Du fortalte jo aldrig nogen af dem, men det bare var et uheld, vel? Det var ikke et uheld, Rolf. Du skubbede mig i havnen, og du vidste, jeg ikke kunne svømme. Hvordan fanden skulle jeg vide, at du pludselig bare ville holde op med at trække vejret, hva'? At du bare ville give op med det hele, som det lille fucking kujon, du altid har været. Du har aldrig gjort nogen modstand, hva'? Og så lige pludselig så dukker du op her i din lille fine skjorte. Og med dine små fine papirer af den lille dame, hva'? Er du ude for at ødelægge mig? Nej. De tvangsfjernede mig. Det er du godt klar over, ikke? Jamen, det var åbenbart ikke nok. Så nu er du kommet her for at tage det sidste, jeg overhovedet har tilbage fra mig. Ja. I kan bare ringe til politiet, jeg er pisselig glad. Okay. Fisk hjem og tud med dig. Rolf. Det er ikke min skyld, du sidder her alene, fordrukken i dit eget pisse lort. Det gør du, fordi at du er en taber. Du har til klokken 6 til at forlade båden. Pis ud af min båd. Ud nu! Er du okay? Skal jeg hente et par kopper kaffe til os? Der står en café rundt om hjørnet. Jeg tænker, der er alligevel et par timer til klokken bliver 18. Ja, noget filterkaffe, det ville være godt. Ja. Hey, hjælp!
I slip on a couch as I gaze through the room when no one appears to be talking, speaking the words of the record that plays, but Dylan and all of his Bibles couldn't save me now. And then you notice I'm moving so slow. I'm not even stoned yet, I'm just kinda tired. Lean in and whisper, you're wasting your time, 'cause nobody cares here, it's time to go home. I just turn away, say no, 'cause we're wasted and